أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. إِنَّا أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ أَنْ أَنذِرْ قَوْمَكَ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Sandelig, vi sendte Noah til hans folk og vejledte ham. Advar dit folk, før en smertelig straf kommer over dem. قَالَ يَا قَوْمِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Han sagde, O mit folk, jeg er sandelig en klar advar for jer. أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاتَّقُوهُ وَأَطِيعُونَ. At I skal tilbede alle alene og frygte ham og adlyde mig. يَغْفِرْ لَكُمْ مِنْ ذُنُوبِكُمْ وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى إِنَّ أَجَلَ اللَّهِ إِذَا جَاءَ لَا يُؤَخَّرُ لَوْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Så vil han tilgive jer nogle af jeres synder og give jer henstand til en fastsat tidsfrist. Sandelig, når Allahs frist indtræffer, gives der ingen yderligere henstand, hvis I blot vidste det. Han sagde, min herre, jeg har kaldt mit folk både nat og dag. Men min kalden har kun forøget deres afvisning. آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. Hver gang jeg kaldte dem, for at du måtte tilgive dem, puttede de deres fingre i ørerne og hyldede sig i deres klæder og fremturede i stivsindet hovmod. Derpå kaldte jeg dem åbenlyst. Så prædikede jeg for dem offentligt og også talte til dem i hemmelighed. Og jeg sagde til dem, bed jeres herre om tilgivelse. Han er sandelig den alt tilgivende. يرسل السماء عليكم مدرارا. Så vil han sende regn ned fra himlen over jer i strømme. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Og vil forsyne jer med rigdomme og børn, og skænke jer haver og skænke jer floder. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Hvad fejler jer? Sætter I ikke jeres håb på Allahs majestæt? وقد خلقكم أطوارا. Når han har skabt jer i forskellige stadier. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا. Har I ikke set, hvordan Allah skabte syv hemmelige lag? وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. Og har anbragt månen deri som lys og gjorde solen som en glødende lampe. والله أنبتكم من الأرض نباتا. Og Allah har ladet jer vokse op af jorden som planter. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Derpå vil han senere få jer til at vende tilbage dertil og lade jer atter opstå deri.
وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ بِسَاطًا Og Allah har gjort jorden til jer som et tæppe. لِتَسْلُكُوا مِنْهَا سُبُلًا فِجَاجًا Så at I kan bygge rummelige stier deri. قَالَ نُوحُ الرَّبِّ إِنَّهُمْ عَصَوْنِي وَاتَّبَعُوا مَنْ لَمْ يَزِدْهُ مَالُهُ وَوَلَدُهُ إِلَّا خَسَارًا Noah sagde, Min herre, de har ikke adlydt mig, men har fulgt ham, hvis rigdom og børn kun vil forøge hans tab. وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا Og de har udtænkt en mægtig sammensværgelse. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا Og de sagde til hinanden, Opgiv ikke jeres guder, og opgiv heller ikke Wad eller Suar, heller ikke Yaqut, Ya'uq og Nasr. وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا Og de har ledt mange på vildspor. Du skal, o Allah, ikke give disse uretfærdige noget forøgelse, kun i deres vildfarelse. مِمَّا خَطِيئَاتِهِمْ أُغْرِقُوا فَأُدْخِلُوا نَارًا فَلَمْ يَجِدُوا لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْصَارًا På grund af deres synder blev de druknet og derpå ført ind i ilden. De fandt ikke andre end Allah til at komme dem til hjælp. وَقَالَ نُوحُ الرَّبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا Og Noah sagde, Min herre, efterlad ikke på jorden en eneste af de vantro. إِنَّكَ إِن تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا For visselig, hvis du lader dem leve, vil de vildlede dine tjenere, og vil ikke afle andet end skamløse syndere og vantro. رَبِّ اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِمَنْ دَخَلَ بَيْتِيَ مُؤْمِنًا وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارًا Min herre, tilgiv mig og mine forældre, og den, der træder ind i mit hus som troende, og alle troende mænd og troende kvinder, og forøg ikke synderne i andet end fortabelse.